Så er vi ved at være klar til opgøret her på Mascot Park. Claus Bo Larsen tjekker, at alle formaliteter er i orden. Værsgo at spille, siger han. Og så kan vi jo, Esben Hansen, lige tage fat i den der med Marvin Poirier. To mål i sidste kamp for Silkeborg. Alligevel så ryger han ud på reservebænken. Det er en modig træner, der gør sådan noget. Ja, må det ikke Christoffer Poulsen er rimelig tilfreds med sine chancer fra den her position? Har et hårdt, præcist spark og bestemt en afstand, hvor han kan forsøge sig fra. Også Daniel Petersen her. Oh, ja. Den slår altså noget i luften, den der, og godt taget derinde af Wieland, som kom på arbejde. Udmærket spark her af manden, vi satte i fokus. Publikum krævede i hvert fald Henrik Clausens hoved på et fad. Lad os se, om det får konsekvenser, og vi håber på friske kommentarer her i pausen af det her opgør. Her er der frispark til hjemmeholdet, som er kommet rigtig godt ud, Silkeborg. Specielt inden centralt har de virket friskere på fødderne end Thomas Delaney og Christian Grindheim. Og igen her laver FCK et frispark ude foran eget felt, som er en direkte konsekvens af at opfatte situationen lidt for langsomt. Og det viser sig jo før at være ganske farligt, da Silkeborg havde et frispark fra lignende afstand dog i den anden side. Lad os se, hvad de finder ud af her. Der var i hvert fald fire mand, der var hen og være med i rådslagningen. Den her gang bliver det Christoffer Poulsen. Det er godt til at sparke det der, og så kommer han altså ned til den igen, Johan Wieland. Og det er fint spillet igennem derovre i venstre side. Bæk forsøger at finde position indenfor. Ja, der sparer hårdt spark. Og igen altså Wieland på arbejde i FCK-målet, og han bliver liggende dernede. Johan Wieland. Claus Bo Larsen kalder på hjælp, slår knæet til synlædende her. Jeg tror, han får et vrid i det, han laver sin ganske fine fodparade, som er tredje store redning fra Johan Wieler inden for de første 10 minutter. Jeg tror simpelthen, han vrider på indersiden af knæet. Her ser vi Christoffer Poulsen i genbruddet. Hård afslutning der. Indlægget fra Oviedo. Torbjørn Holst står virkelig også fast her og afværger situationen rigtig, rigtig fornemt. Det er ikke den nemmeste spiller at holde for fadet på den måde der, som han klarer, Torbjørn Holst. Han får taklet bolden med sig. Ndoye fortsætter, så sparker han. Ndoye, den bliver så blokeret. Så i anden omgang Santin der. Fremragende målmandsspiller af Lasse Heinze. Energisk er Ndoye herude. Og situationen er egentlig slut i et par situationer, ser det ud til. Men en kæmpe chance til Cesar Santin og en fin redning af Heinze i målet. Kom lidt ud af ingenting, men de viser tænder her, mesterne fra København. Skal det lykkes for FCK her i første halvlejs tillægstid? Ndoye kommer her, sparker hårdt, men også hårdt over målet. Og lettelsens jubelbrøl blandt Silkeborg-supporterne. Og vi kører altså på de sidste sekunder af de her tre annoncerede minutter. Her er Jesper Bæk. Der er ikke meget plads at gøre godt med Marvin Poirier. Oj, ja, ja, ja. Se, om han skal have et mål med og gå ud med. Døje ligger der. Fantastisk redning derinde af Lasse Heinze. Super godt hovedstød. Super godt hovedstød. Super godt indlæg. Første omgang ser det egentlig ud til, at Santin har dræbt situationen lidt ved at løbe ned i det rum, som Oviedo kommer i. Tager han bare udfordringen selv, Oviedo, og slår et chipindlæg ind lige i hovedet på Ndoye, som udfører hovedstødet til perfektion, og Lasse Heinze med en lige så flot redning. Ja,
masse. Måske en chance her. Poirier, en mod en situation nærmest her mod Stadsgaard. Poirier afslutter det. Udmærket aktion, det her. Den lever virkelig nu, kampen. Og igen ved han 100%, hvad han ved, Marvin Poirier. Ved han ved over at have afslutningen med højrebenet, og slet ingen tvivl om, at den bare skal mod det lange hjørne. Rigtig god aktion, og super fin afslutning. Kommer ind igen her, Jørgen Wieland kommer op og bokser den tilbage til Christoffer Poulsen, men fortsat mange tilgeborgere folk inde i feltet. Og så godt spark her, og ja! På indersiden af stolpen her, fremragende spark af, var det Frank Hansen, tror jeg, og så her Wieland, som sikrer sig bolden. Super godt hovedstød fra Darmin Døje, som Lasse Heinz redde rigtig, rigtig fint, var FCK'ernes største chance, men det var Silkeborg, som var tættest på Frank Hansens brag på indersiden af stolpen. Der kom ikke nogen scoringer i opgøret her, det slutter. Uafgjort 0-0 på Mascot Park mellem Silkeborg og FCK.